Ja, der er nogle andre, jeg skal have en jakke på. Den der, hvor ungdommen tænker, hvis de tænker. De tror vist, de passer en kæmpe flok på, som er lagt i længder. Det fremler med floskler, dem man hørte i går. Men hvad med et sprog, som hele folket forstår? Der er jo andre trods alt, som har lært alfabetet. Tålmodighed er jo en dyd, hvis man gider at vente. Men godt, at det er så vigtigt, at vi sammen kan en masse ting her i byen. Og det har vi vist ved, at vi har fået den her skulptur samlet ind og fået den op at stå. Og det er så dejligt, at vi på tværs kan gøre nogle ting sammen. Og det her arrangement, det er en af beviserne på det. Så vi i skulpturgruppen, vi håber, at vi sammen får en rigtig fornøjelig fredag. Vi skal starte med, at Babushka-koret, de skal synge en fælles sang, og der er en sang rundt, og de fortæller lige, hvad det er for en. Og bagefter, så kommer vores gæst og lige holder en tale og indvier vores nye skulptur. Og så kommer der lidt mere sang, og så har Birgit D., som også er med en del af skulpturgruppen sammen med HP. Det kan godt være, at de har lidt på hjertet at fortælle om ideen bag den her skulptur. Når det er, at lige inden at de kommer på scenen, så vil vi godt byde på en forfriskning. Der er sat 3 borde op her om bagved, hvor der er lidt mundgodt og så lidt værdig eller noget asti. Og dem, der ikke kan klare det, det kan vi også finde noget andet til dem at drikke. Så jeg håber, vi får en rigtig fornøjelig par timer, og så vil jeg gerne byde velkommen til Babushka-koret. Velkommen! Skal vi lade den her lade stå? Ja, det kan du lige. Det er godt. Vi er Babushka-koret, og vi skal synge vores første fællessang, og I har fået et sangblad. Jeg elsker de grønne låne, den starter vi med. Ja. Nej. Jeg elsker de grønne lunde med tonernes smukkende fald. Jeg elsker de blanke sunde med sejlernes tusindtal. Jeg elsker hver dag hver banke med hornets bølgende flugt. Hvor flittige hænder sanke af arbejdets gyldne frugt. Jeg elsker de brede sletter i sollysets sommerpragt. I vinterens stjernenætter bag snetæppets juledragt. Mig fryder din rosvin ære, mig kluer din sorg, dit savn. Hver glans og plet vil jeg bære, som falder på Danmarks navn. Ti du er mig fader
synges fra strand til strand. Langt mere en søster, broder, sig du er mit fædreland. Forstummet er røst i skoven, og falmet er gylden frugt. Fald nat over mark og voven, jeg fandt det dog lige smukt. Om alle de drømme bristet, du har fra din ungdom drømt. Om trængsel og nød du fristet, jeg elsker dig dobbelt. Men end er der sang i skoven, og bølger det røde flag. Men er der en Gud for oven, der råder fra Danmarks sag. Nej, skal vi synge en sang til? Ja, kan I det? Tak. Hende, der skal afsløre. Ja, nej. Hende har jeg set. Ja, okay. Den har en rigtig farve. Rigtig om hun er Desværre, så bliver det nok kun værre. Hvad siger du? Kommer hun lige... Efter hvad de sagde. Ja, vi får smidt ind og få det. Men det er noget, der sådan bliver over. Skal vi så gå ned? Og så bliver det sol igen i morgen. Jo, det kan vi. Siger de. Nej, det kan vi ikke. Det er også svært at finde ud. Så vil vi lige synge en sang. Den står ikke på jeres sangblad, men vi prøver at synge det hele op alene. Nu engang er vi kommet til steder, endnu en gang vi ses igen. For efter evne hinanden er glæde, aldrig for sent at se en ven. Vi er som en gruppe af samme slægt, på venskab og sammenhold lægger vægt. Alle så ser vi, at tiden den hiler, og når man står er nu forbi. Dog vi med sindsro stadig kan smile, smiler til verden den fordi den tredje alder vi nyder må. I Danmark vi har det så godt som få. Vi er bekendt med humøret kan briste, tungsind kan fylde hvert et sind. Gør hvad du kan for at glemme det triste, luk lyse minder i stuen ind. Gør hverdagen stillhed til sommerfest, men livsglæde trives vi allerbedst. Hvordan er det? Jo, men det skal have hende. Yes, tak. Der styrer han ind. Så skal vi lige have Birgit lidt væk med den paraply der. Ja, undskyld. Kan du se noget? Jeg er ikke så meget ved at kigge på en sort paraply. Nej, det er det ikke. Hallo. Tak. Så er der vist hul igennem igen.
Tak til Babushka-koret for lidt sang. Det giver mig anledning til at sige, at jeg er rigtig stolt af, at vi endelig kan forløse spændingen, som det har været lidt hemmeligt. Hvem det var, der skulle komme og indvie vores skulptur. Og det er med den største fornøjelse at kan sige velkommen til Inger Støjberg, fordi hun vil komme og indvie vores skulptur. Velkommen, Inger. Tak for det. Det er jo altid en ære at få lov til at indvie en skulptur som den her. I dag der fejrer vi jo 166 års fødselsdagen for vores grundlov, og der er en rigtig god grund til at fejre den. Fordi den sætter nemlig en fast ramme om vores demokrati, den garanterer vores frihedsrettigheder, og den er faktisk i rigtig fin form på trods af den fremskredne alder, som den nu har. Grundloven den blev til i en helt anden tid. Europa var under forandring, men skelettet er fortsat det samme. Og heldigvis er der jo blevet bygget til skelettet siden dengang i 1849. Og i dag, der fejrer vi en af de vigtigste ting, der er blevet tilføjet, nemlig 100-året for kvindernes valgret fra 1915. I dag der kan det jo virke lidt underligt, at halvdelen af befolkningen var udelukket for at deltage i demokratiet indtil for bare 100 år siden. Ja, faktisk så ville vi jo i dag slet ikke kalde det for et demokrati, hvis folk var udelukket fra at deltage i beslutninger om samfundsindretningen alene på grund af deres køn. Men sådan var det jo dengang. Når vi i dag taler om kvindebevægelsen, så tror jeg rigtig mange af os, det gør jeg i hvert fald selv, så tænker jeg på 70'erne og på rødstrømperne. Men i dag, lige nøjagtigt i dag, der synes jeg, at vi skal sende en stor og varm tak til de kvinder og de mænd, der kæmpede ligestillingskampen dengang allerede i starten af sidste århundrede. Indførelsen af kvindernes valgret blev begyndelsen på en udvikling, hvor kvinder kom til at tage del i samfundet på lige fod med mænd. I 1924 der fik vi den første kvindelige minister i Danmark, og i 1953 der fik kvinderne lov til at overtage tronen, og i 1960'erne ja, der kom kvinderne ud på arbejdsmarkedet. Og lige nøjagtigt det, at kvinderne kom ud på arbejdsmarkedet, det betyder jo rent faktisk, at vi har det velfærdssamfund i dag, som vi har. Det har været en naturlig udvikling efterfølgende. I dag, der er jeg så fået lov til at afsløre den her skulptur. Og det er, som jeg sagde i starten, en stor ære at få lov til det. Jeg ved jo, hvor meget arbejde der er blevet lagt i det her, og hvor mange timer mange har brugt. Og der skal arbejde, og der skal sammenhold til for at gennemføre sådan noget som det her. Der skal også sammenhold og arbejde til for at få de egne af landet, som vi nu bor i, til at udvikle sig. Det kommer ikke af sig selv. Når man laver sådan noget som det her, så er man jo med til at tale et område op og ikke ned. Jeg synes ellers, det er det, der desværre fylder alt for meget i debatten, når vi taler om det, nogen kalder for udkants Danmark. Men i hvert fald landdistrikterne. Det er, der er lidt en tendens til at tale det ned, og det er der absolut ingen grund til. I gør jeres, og det gør I ved at udvise et sammenhold. Så må vi i Folketinget udvise et sammenhold ved at stå sammen på tværs af partier til at give mulighederne for udvikling. Det må vi jo så vise hver især efter et valg, og det tror jeg på, fordi det er faktisk en opgave, som flere og flere tager alvorligt på tværs af partierne. Så det er op til os. Men I har i hvert fald udvist et meget stort og flot engagement. Noget af det, der er med til at løfte en by. Noget af det, der er med til at vise den stolthed, man har over der, hvor man bor. Og det er jo noget af det, der skal til for at få andre til at flytte hertil også. Det hjælper ikke at tale ting ned. Man skal tale ting op, hvis man vil tiltrække flere og andre. Og det engagement, I har udvist her og udviser ved det, I har sat i værk, det er faktisk et engagement, som jeg selv mødte, synes jeg selv, for nogle år siden i det vestjyske, hvor jeg var ude og holde et møde i sådan en venstreforening. Det var en sommeraften, og det var på sådan en økologisk kvæggård.
Og det er jo sådan, at når man har en økologisk kvægård, så er køerne de jo på græs om sommeren, og det er jo sådan en rigtig regnfuld aften eller det her. Så alle venstrefolk, vi er jo sat ind i stallen, lidt i rette element, vil nogen påstå. Men vi er i hvert fald kommet ind i stallen og holdt vores venstremøde. Og landmanden på gården, han vil sådan lige fortælle lidt om gården og om dem, der nu arbejder der, hans familie. Og da han så kom til sin yngste søn, Theis, så sagde han, at Theis herovre i børnehaven blev spurgt, ligesom alle de andre børn, om hvad hans mor og far lavede. Og Theis han sagde, hvad rigtigt var, at mor hun er laborant inde på Herning Centralsygehus, og far han går bare hjemme. Og det kunne Theis faktisk godt høre, det var ikke rigtig godt, fordi der var både skolelærer, og der var buschauffør og en enkelt revisor, selvom det var ude i det vestjyske, så var der faktisk også en revisor blandt de der skolebørns forældre. Men så skyndte han sig lige at tilføje, men han er venstremand. Og det viser der i hvert fald, at man er stolt over sit ophav, man er stolt af, hvor man kommer fra, og det er lige nøjagtigt også det, I har vist her. Ligegyldigt hvilket parti vi så tilhører, så er det stoltheden, der gælder, og det var det Theis han viste, og det er også det, I viser med det her. Tillykke med det. Kan du så lige komme her? Anton, kom her, ven. Så får jeg over til næste. Hun er det. Han skal da flot, ja. Tak skal du have, Inger. Jeg vil gerne, du kommer herop og lige modtager en lille erkendelse, fordi du har lavet plads i din kalender til at komme omkring. Tusind tak, fordi du afslører Viljens Rus. Jeg ved ikke, om du har lyst til at blive og få et lille glas sammen med os. Der bliver udskænkning herover, og så skal I ellers bare kravle til herover. Da vi byder på et glas, så synes jeg, at vi lige skal skåle med hinanden, fordi at vi har fået den flotte skulptur. Så det gør vi lige herovre bagved, så hvis I bare træder nærmere, så er der udskænkning. Ja, den er flot. Faktisk over det. Vi tager sådan en... Jeg tænker, der kommer det nu. Skal du filme stadigvæk?
Der var lidt til det. Jeg fik også dem med. Her kom med til salg. Så det er mandag på det. Så vi får Er I klar til en fællessang? Ja. På jeres sangblad, der er der Danmark nu blunder. Den synger vi nu. Danmark nu blunder den lyse nat. Bag ved din seng, når du sover. Gøen krukker i skov og krat. Vesterhavet og Kattegat synger imens det dukker. Sagte som sang ved vugger. Danmark, du vågner med søer blå, mætte som moderøjne. Alt hvad i dine arme lå, lader du solen skinne på. Ser, hvor det hyppigt glider, frem af forgangne tider. Lærker som hoppede af i vår, svinder i himlens stråler. Tonerne ned med lyset går, samme sang som i 1000 år. Lykken fra glemte gruber, klinger af unge struber. Hyldene dufter i stuen ind, ude fra Danmarks haver. Kornet modnes i sommervind, Hannegat over lyset sind. Stiger bag gavler grene, veste som kniv mod stene. Køer, heste og får på græs, hen over brede haver. Åbne lader for fulde læs, sej som stryger om Klingdovnes. Byer
som går og kommer. Det er den danske sommer. Pigernes latter og lyse hår, leg som får aldrig ende. Øjnene blå som vandniveau, mild og evigt Danmarks sprog. Sol over grønne slætter, lykke og lyse nætter. Tak. Kan den drejes? Hvad? Er det okay? Ja, det er i orden. Velkommen til en dejlig kvindefest. Jeg er som sagt Annette Skærbæk, og jeg har lavet bronzekvinden, der står på toppen. Jeg er beæret og meget glad for, at Jørgen Glud og mig må have lov at lave et mindesmærke til jeres by her i Møldrup. Mit udgangspunkt for at lave hende har selvfølgelig været de kvinder, der kæmpede dengang. Og jeg har prøvet at lave en af de stolte kvinder, som turde stå frem og kræve deres ret for 100 år siden. Og den høje sten, som Jørgen Glud har lavet, er et symbol på, at det har været en lang og sej vej at nå helt derop. Jeg har kaldt hende sejrens ros, og det er unægteligt mange, der har følt det dengang. Tillykke med hende. Nu kan hun stå og se, hvad der foregår de næste 100 år her i Møldrup. Jeg siger tusind tak fra Jørgen Glud og mig. Tak, tak. Ja, det kunne vi sagtens. Jørgen, har du lyst til at lige komme op og få en blomst herop, for den er du absolut fortjent. Vil du ikke komme herop sammen med Annette og modtage en blomst som tak, fordi det er et kæmpe arbejde, I har gjort. Tusind tak for det. Ja, det er godt. Tak til jer. Mange tak. Kan du have en hånd ned? Har I lyst til at... Ja. Nu går det så godt med at synge, så Babesque Kor, de tager lige en mere. Inden at HP og Birgit, de kommer på scenen. Så er man galt igen. Ej, de kommer ind. Jeg kan da godt lade større. Nej. Ja. Åh, nej, det må ikke lukke på den arm. Den er for åh, jeg er lige ved spændende. Ej, hvor mange er lige så? Yes. Og jeres sangblad, der er der også en sang, der hedder Flyvende Letter, og den vil vi synge. Er du med, Rita? Godt. Forlæns lever vi livet, baglæns forstår vi engang. Det som vi ser og synge,
sange, det løsner sig ofte i sang. Lev dit liv, mens du har det. Lev det i stilhed og storm. Se fuglene letter mod vinden. Imod vind tager livet sin form. Sange om sandfyldte strande. Sange om ilder og luft. Sange om lånende bølger. Og sange om havsaltet duft. Lev dit liv, mens du har det. Lev det i stilhed og storm. Se fuglene letter mod vinden. Imod vind tager livet sin form. Sange om alt det, der farver. Et havliv i landet med blæst. Former det liv, som bliver hærdet i vinden fra hjørnet i vest. Lev dit liv, mens du har det. Lev det i stilhed og storm. Se fuglene letter mod vinden. Imod vind tager livet sin form. Havlivet har sine drømme. De næres af salt, luft og vand. De strækker sig mod horisonten og rækker mod kimingens vand. Lev dit liv, mens du har det. Lev det i stilhed og storm. Se fuglene letter mod vinden. Imod vind tager livet sin form. Tak til koret. Hvor gemmer Birgit sig hen? Så er der tid for at høre på lidt inspiration fra Birgit D. Tag du bare løberen, Birgit. Ha' en hånd, så gammel er jeg da heller ikke blevet. Nej. Det er jo ikke mig, der bliver 100 år. Ja. Nej, men det gør ikke så meget. Det er ikke det, jeg skal sige. Se, i dag, der fejrer vi kvindernes 100-årsdag. 100-årsdagen for 100 års valgret til kvinder. Og desuden grundlovens 166-årsdag. Og hvordan får man så den tanke i sådan en anledning, at Møldrup skal have en skulptur? Jo, sådan en tanke, den opstod jo for over 5 år siden. Fordi der var vi i projekt 93 på udflugt. Og der var så sådan noget grundlovsskulptur. Og så tænkte jeg, sådan en må vi også have. Det er da ikke for meget. Og nu har vi lige hørt, at vi er udkants Danmark. Det vidste jeg jo ikke. For så har jeg jo aldrig fået tanken. Vel, men når ikke man ved det, så kan man jo heller ikke døje med det projekt. Så spurgte jeg i projekt 93, om der var nogen, der ville være med. Det ville Grete Torgård gerne. Hun er altid klar på noget med kunst. Og så gik vi i gang. Og resten af gruppen, de sagde som sædvanligt, når vi får sådan en underlig idé, gå I bare i gang, vi skal nok støtte jer. Det er jo rart.
Så vi arbejdede mere eller mindre på det her projekt. Og Grete, hun var jo god til, når det gik sådan lige lidt, det gik for meget arbejde, og sådan, vi havde ikke lige tid til at tage os af det. Så var hun jo god til at sige, skal vi ikke lige, og nu skal vi det også. Så får vi kontakt med Lone Kasper, og så kom der jo ny energi ind i gruppen og nye tanker. Og så fandt vi ud af, at vi kunne også lave sådan en gruppe, og så skulle vi have fat på en, der havde siddet i Møldrup Kommunes gamle kunstudvalg. Og så faldt så tankerne på HP. Så kom han også med i gruppen. Og siden der har vi så fartet land og rige rundt for at se på skulpturer. Og vi har kigget, og vi har været rundt både i Sønderjylland og helt op på Mors og videre. Vi har diskuteret, hvad vi har fundet undervejs. Og så endte vi faktisk med at finde Annette Skærbæk og Jørgen Glud. Og så blev vi enige om, at det kunne da ikke være bedre, end at når mænd og kvinder de sådan skulle forene, så kunne de også gøre det i kunsten. Så vi både havde en mand og en kvinde til at hjælpe med det her kunstværk, vi nu skulle have til i dag. Og det var jo faktisk ikke kun kvinderne, der fik valgret dengang, så derfor var det også vigtigt for os at gøre opmærksom på de mennesker, der ikke havde haft valgret tidligere. Nemlig alle de mennesker, tjenestefolk, der var uden egen husstand. De havde nemlig heller ikke valgret. Og det vil sige, at der var ret mange mænd, der heller ikke havde det. Og nu fik de lov til at stemme. Derfor så synes vi også, at vi skulle have HP med i gruppen. Fordi de her mænd, de skulle altså også have en stemme. Og der er mange mennesker, der har bidraget til, at det her projekt det kunne blive til noget. Og vores nye skulptur, det er et symbol på, at vi i Møldrup formår at stå sammen. Og vi forstår at bidrage til, at vi har en pæn by. Vores by har igennem de senere år udviklet sig rigtig meget. Og der står mange, mange ting på spring, der også vil blive ført ud i livet. Her, der findes mange mennesker, der lige netop på deres måde gør et stort stykke arbejde. Og der bliver skaffet aktiviteter til byen. Der er mennesker, der påtager sig ansvar. Her, der sker der noget. Byen tager sig pænt ud. Der er borgere, der er rigtig gode til at støtte op omkring de aktiviteter, der er her. I kan jo se, hvor mange der er her i dag, hvor mange der har været her. Og det er den lille bys styrke. Det er det, at man kommer hinanden ved, og man bidrager med det, man kan. Og det er vigtigt, at vi i de små byer står sammen. Og det er det, der gør, at det er rart at bo i en mindre by. Og dagen i dag, det er jo en festdag. Det er den dag i året, hvor netop vi bliver mindet om, hvor utrolig heldige vi har været, at vi er født netop lige her. Vi er født og bor i et land, hvor vi har valgret. Uanset om vi er kvinder eller vi er mænd. Vi har frihedsrettigheder, vi må tænke og vi må tro nøjagtigt det, vi vil. Og det hele kan sammenfattes i nogle få ord af H.C. Andersen, nemlig at leve er ikke nok. Frihed, solskin og en lille blomst, det må man også have. Og i forbindelse med det her projekt, så skal der lyde en stor tak. Allerførst til alle borgerne i Møldrup. Til alle de, der har bidraget på en eller anden måde. Til Inger Støjberg, til Annette Skærbæk, til Jørgen Glud, til Varbuskarkoret, til Borgerforeningen, til Borgerlaget, til Husmorkredsen, til Menighedsrådet, til Lokalhistorisk Arkiv. Der er Niels Christian Troels, der er Excel Byg, der er Havgårdsblomster, Møldrup VVS, der er Min Købmand, Ejner Nielsen A.S., Fonden for Sparekassen i Skals, Den Jyske Sparekasse. Jeg har altså skrevet op, så jeg kan huske det hele. Og så er der Møldrup Tostrup Idrætsforening, der er Handelsstandsforening, Haveforeningen, Pensionistforeningen, Projekt 93 Møllegruppen og Parkgruppen. Og så er der til alle dem, vi har glemt at nævne. For der skal nok være en eller anden, der har bidraget med et eller andet, som vi har glemt, så dem vil vi også gerne sige tusind tak. Og så vil jeg gerne sige tak til Skulpturgruppen,
De er jo altid villige til en udflugt. De er altid villige til at bidrage med noget. De er aldrig bange for at tage ansvar. De er aldrig bange for at påtage sig et eller andet. Så I skal have tak. I har været rigtig festlige og samarbejde med. Og så er der noget ganske praktisk, jeg også vil fortælle jer. Nemlig at de penge, der er doneret og indsamlet ved arrangementerne, der har været her i byen, det udgør ca. 60.000 kroner. Og de går til at betale for skulpturen samt arrangementet i dag. Og det kan vi godt betale med de penge, og vi har pengene på en bankbog i den jyske sparekasse. Så der har både før, under og efter det cykelløb, der har været her i sidste uge, været rygter om, at de penge, de skulle bruges til det her, det skal de ikke. De indgår ikke i det her beløb, og de vil heller ikke komme til at gøre det. Og hvordan de penge, de skal bruges, hvordan de skal komme byen til gode, det er der slet ikke taget stilling til, men det vil der blive til efteråret. Fordi til oktober skal vi mødes igen, for nu holder vi nemlig sommerferie. For nu har vi arbejdet i 5 år, og nu kan vi godt nok ikke lige holde til mere uden sommerferie. Og så skal jeg have en lille historie til allersidst, nemlig at dronningen, hun fortalte i dag på Christiansborg, at der var en delegation i audiens hos kongen, den daværende konge, der var Christian den 9. i 1915. Og det var da loven var blevet vedtaget. Og så var der en af kvinderne, der sagde, ej, det er den lykkeligste dag i mit liv. Og så sagde kongen, jeg synes nu hellere, de skulle tage hjem og lave kaffe til deres mand. Ja. Direkte for Margrethe den anden. Og med disse ord, så vil vi i skulpturgruppen opfordre borgerne i Møldrup og alle de fremmødte udefra til at gøre det her til en festlig og hyggelig aften. En festaften for os alle, og tusind tak, fordi I er så søde til at bidrage med både det ene og det andet, når vi melder os på banen. Tak til alle sammen. Så har vi noget andet på programmet, nemlig det, der hedder Borgernes Historie. Og det var en dag, hvor vi havde møde. Så opstod den idé, at vi kunne faktisk også lave et øjebliksbillede af livet i Møldrup. Og så bestemte vi os til, at det ville vi opfordre jer til, at de, der havde lyst, de kunne aflevere deres historie og kalde den Borgernes Historie. Og det kunne være alt, hvad man overhovedet kunne tænke, der kunne være med i sådan en lille historie. Og vi har fået lavet en fin kasse. Jeg ved ikke, om HB er stukket af, eller han er klar til at gå rundt med kassen. Fordi du skal arbejde nu. Og til det er så meningen, at den her kasse, der vil vi komme borgernes historie i. Så vil vi lægge båndet i, der var rundt om en lille dame. Så vil vi lægge programmet i og sangene fra i dag. Og så er Niels Christian og mig, de vil optage hvad det hele, der bliver sagt og hvad der sker her. Og det vil komme over på en CD, den vil også blive lagt i kassen. Og så vil vi på den måde gøre, at om 25 år, så vil vi åbne kassen. Og så vil vi kigge, hvad der er. Der er der garanteret også grundlovsmøde igen. Og så vil vi se, hvordan var det her øjebliksbillede af Møldrup i 2015. Og det er det, det går ud på. Og HB, han er på vej rundt med kassen nu. Og de, der har lyst, de er velkommen til at lægge noget deri. Og når vi lige er færdige med det, så vil koret synge I Danmark er jeg født. Og det er en fællessang. Og hvis der er nogen, der ikke er færdige med deres historie, så er de velkommen til at lægge det over i postkassen over ved Lone. Så skal det nok komme med, fordi vi venter jo også på CD'en. Og det hele vil komme over på Lokalhistorisk Arkiv, og der vil det så blive opbevaret i 25 år. Og jeg glæder mig i hvert fald til at høre, hvad I har skrevet, når vi står her igen om 25 år.
Så kommer scenen ned til jorden.
Endnu en gang tak til Babushka-koret. Jeg har lovet dem, når de kommer om 25 år, så har vi scenen nede ved jorden. Tak til jer. Vi har ikke så meget mere på programmet, og vi er rigtig glade for, at I er kommet. Nu skal I endelig bare blive siddende, og vi sidste mand lukker og slukker, så I skal bare blive siddende og nyde det. Tusind tak, fordi I er kommet alle sammen. For dem, der nu går hjem og tænker, det var så det. Nej, vi fortsætter, fordi vi har fundet ud af, at vi skal have en kulturmile her i Mølndrup. Så det er bare med at komme med der, så er vi klar.